Hej, velkommen til Grineren Klip. Vi er Daniel Jørtoft og Ejner Rosenkrantz. Vi vil more os lidt med noget telefonfis i dag. Yeah. Ja. Så vi viser ikke nummeret, det Nej. er personlige årsager. Ja, hans mor. Præcis. Nej, what the fuck? Ja, vi ringer til en, der hedder Kim Larsen. Og nej, ikke den Kim Larsen. Eller er det? Ja, så bliver man helt på trussen, hva'? Nå, nu skal vi lige... Jeg tissede lidt i den måske, men... Er det den her? Ja. Sådan vil jeg også se på min telefon. 23 86 15 15 kan ikke besvare dit opkald lige nu. Læg en besked efter tonen. Hej mormor, det var fordi angående det, vi skulle i teateret i morgen jo. Så jeg tænker, ja, men kan du ikke ringe tilbage igen, så kan vi lige snakke sådan. Det gik så ikke som forventet. Nej. Nej. Ja. Så må vi jo prøve noget nyt. Noget nyt. Gå lige ind på og taste ind. Jeg kan jo ikke selv gøre med den filknap, der hedder tast numre ind, så vi kan lave telefonfilknappen. Hvor mange numre har du ikke lige? Har du siddet med en ordbog eller skær? Eller ja, det skulle da den samme pige, der hele tiden går op. Emil. 30, 20, 56, 19, 99. Så godt, du sagde det højt. 30, 20, 56. Ja. 99. Jeg aner ikke, hvem der er. Jeg tror, det er en eller anden klam pige. Ja, så du taler, fordi hvis der er ikke, så lav den der mormor. Det er Lotte. Hej mormor! Om det er hvem? Hej mormor! Hvem snakker jeg med? Dit barnebarn! Hvem er den? Den første! Niki? Ja! Hej Niki. Hej! Hej. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Det var godt. Ja, ikke? Jo. Det er godt nok længe siden. Ja, Er det? det er det i hvert fald. Du var ikke an i 9 måneder. Nej. Jamen, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er bare sådan helt... Ja. Hvad er det, du laver? Hvad behar? Jeg siger, at du er begyndt at gå i skole. Ja, det er jeg. Hvad klasse går du i? 7. og 8. 7. og 8. Okay, er du glad for at gå i skole? Nej, jeg hader det. Er du det? Nå. Okay. Men vi får lov til at se porno i timerne. Hvad gør I? Ser porno i timerne. Nå. Hvor går du i skole henne? På Bellahøjskolen. Nej, Frederiksberg skole, undskyld. Frederiksberg skole? Ja. Ja. Så er du da langvej til skole? Ja, lidt. Ja. Ja. Men er det en god skole, så er det jo også lige meget. Ja. Lærerne stripper nogle gange. Skriver de? Jamen, Jamen, vi ses. Hun kan godt med, at kun ringe tilbage. Det sidder ikke på. Og så tager jeg. Vi har lige ringet til hende, og hun tror, barnebarn. Det er fordi, vi bare er så gode. Bam. Nå, ja, skal vi prøve igen, eller? Men jeg tror, det er godt for i dag. Ja, så
Er vi dem, der er skrevet? Yes, vi ses. Ja, like og subscribe. Ja. Helt lade være med at dislike. Det er så smadret, ja. Vi ved, hvor I bor. Vi kender de gule side. Ja, og vi har jeres telefonnummer. Det er gode side. Det er vores telefon. Ja, hold nu kæft, ikke? Hej hej.